Er det godt? Godt. Er I glade og har fået øl og boing, boing? Er det godt? Jeg vil godt lige starte med at sige, at jeg har stadig tyk på min mund. Der er tv på, totalt uden manér. Nå. Nej, jeg havde det lille uheld, inden jeg gik på scenen. Jeg ved ikke, om vi stadig kan se, at jeg har sådan en våd plet på trøjen. Men jeg ved godt, den er der. Så. Men hvis jeg sidder og tænker, okay, hun har så meget pisset på sin trøje, hende der. Det var... Men det var altså ikke mig. Men vi skal snakke lidt om irriterende mennesker. Fordi jeg sad og så fjernsyn i går, og så siger jeg til ham, jeg sidder og ser det med, vil du ikke lige skrue lidt op en gang? Jeg vil gerne lige høre det der. Og han siger, det er egentlig sjovt, at man siger skrue op. Det er jo ikke det, man gør. Man skruer jo ikke op. Der er jo knapper, man skruer jo ikke op. Nej. Da du nu er min far, synes jeg heller ikke, det er helt på sin plads at sige, giv du lige knap op en gang? For jeg vil helt vildt gerne se det, der var. Jeg sad og så Kanal København, og der var klokken 16 om eftermiddagen. Og der var et dokumentarprogram med en kvinde, der valgte at åbne en butik med tøj til overvægtige kvinder. Og det var et super initiativ. Men så er hun så påklædt en af de her kvinder, og så siger hun, Gud hjælp mig til kameraet, ja, vi kunne godt have valgt at klæde Rikke noget sort, så man ikke kan se, hvordan Rikke i virkeligheden ser ud. Men da Rikke ikke har nogen talje, har vi så valgt at give hende et orange tæppe på. Så jeg bare tænker, hvor er plien henne i dag? Altså, vi skal også sige, ja, fordi Rikke er så overdrevet fed, så har vi givet hende det her tæppe på, så folk kan se, at det ikke er en container. Jeg har fået at vide, at jeg skal følge lidt mere med i, hvad der foregår af nyheder og sådan noget. Jeg ved ikke, om det kun er mig, der synes, Ekstrabladet er faldet virkelig meget af på den, hvad spænding angår. Altså, så læser man som overskrift, 10-årig dreng fundet i god behold. Så har man jo bare ikke noget at skrive om. Så kan jeg jo komme med et bedre historie. 10-årig dreng slog fod lidt. Et eller andet. Jamen, enten er det sådan noget, eller også skriver man helt over i den anden grøft. Jeg læste om en fyr fra Marokko, der havde skåret sin penis af, hvorefter der kastede den efter politiet. Så må jeg bare løbe tør for ting at kaste med. Men også fordi han må have haft en kniv til at skære den af med. Så jeg må nødvendigvis lige efter, at der kastede og tænkte, ha! Ej! Så har jeg læst, at Danmarks største narkobagmand er kommet tilbage til Danmark efter mange år. Han blev taget, fordi han har smuglet 13 ton hash gennem lufthavnen. Så er der nogen, der mener, at han skulle have livstid, og det skal han jo ikke. Vi ved alle sammen godt, hvor man gemmer hash på sig, når man skal... Han skal jo have en medalje. Og et plaster nok også. Der er nok også en narkohund eller 2, der er blevet fyret der, tror jeg. Men også, hvordan har man fundet ud af, at det er 13 ton, og man bare bliver ved med at grave, til man har kunnet bruge dem som hånddukke, altså. Men det værste var næsten de kommentarer, folk havde skrevet i. Der var en, der skrev, nå, det er i orden, så længe det er til eget forbrug. Jo, men 13 ton hash, er du så færdig en koger, han har siddet i, mand. Han bare sidder og tænker, jeg har en idé til en sang. Hun hedder Anna hedder... Hvor mange ser tegnefilm? Hvor mange? Og det var mange. Hvor mange har så set den tegnefilm, der hedder Spirit? Lige præcis. Det er simpelthen en tegnefilm, der blev lavet for nogle år siden. Med, til dem, jeg ikke ser, altså med heste, der sagde hestelyde. Og signalerede hesteting på, hold nu fast, en hesteagtig måde. Og anmelderne sagde, at det er jo en udfordrende film, i og med, at man selv skal gætte sig til, hvad hesten siger. I 1,5 time. Men de sagde ikke noget. Jeg kan ikke lade være at tænke mig, kæft hvor de har kedet sig, de der heste. Nå, men når de har siddet i studiet og lagt stemmer til. Spirit, så er det dig. Ja, klar. Nå, undskyld, det var hernede.
Og endnu værre, Pocahontas. Jeg ved ikke, hvor mange har set Pocahontas? Der må være en del flere. Ja. Og det er jo, altså, man vælger at vise noget for børn. Det er jo helt hen, det er jo grotesk. Jeg ved, altså, jeg hørte den der sang fra Pocahontas, der hedder Vindens Farver. Alene titlen siger, at Pocahontas har jo været på et eller andet i tidernes morgen. Og jeg kan ikke lade være med at tænke, den psykolog, der skulle hjælpe hende ud af det der. Altså, han har jo bare stået af på forhånd, når hun er gået i gang. De dybe floder, her er mine brødre. Det er en flod jo. Ja, det er min bror. Nej, ikke rigtigt. Altså, det er en flod, ja, det er min bror. Den der colaflaske med haveslange siden, du kalder fredspibe, den skal du lige række mig engang. Det kan ikke være helt svært. Er nogen fra Jylland i aften? Jeg skulle tage en anden joke. Nå, jeg var i Jylland og optræde for ikke så længe siden, fordi nogle gange så... Jamen, det er bare... Det er ikke så meget jyder, det er mere indretningen af Jylland. Man tænker, hvordan fanden gør I det, altså? Jamen, jeg skulle derover og havde fået sådan et hotel anbefalet, og jeg kørte bare derover af. Og man ved jo bare, at man er på afvejen, og man tager sig selv i at sidde sådan her, hver gang der kommer en lygtepæl. Og så var der et skilt lige inden den vej, hvor jeg skulle dreje ned. Der var der et skilt med en by, der kunne hjælpe med, hed Neder. Jamen, sådan, hvis det her, det er Neder, og jeg fortsætter. Hvor fanden er jeg så henne? Kan du kun tilbage være et skilt med, her spiller han af David tirsdag og torsdag, eller noget. Men jeg finder min vej til, nej, nu hedder den Melbold Allé, eller et eller andet. Gjorde den heldigvis ikke, den hed Flødebøttevej. Og jeg kører ned ad den her vej, til jeg kan komme længere i verden, tror jeg. Og det var sådan meget internt. Jeg finder mit hotel meget, meget internt. Det har hængt sådan en lille seddel op på døren. Vi er gået i seng. Nøglen ligger i nøglestenen. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der snakker flødebølsk, men jeg tænkte, nøglesten. Hvad fanden er det? Og jeg var nødt til at finde den der nøgle, fordi døren var låst, så man ikke bare kunne gå ind og stjæle deres hø. Jeg tror, tak. Jeg tror, det er noget jysk, fordi at den der nøglesten, det viser sig at være sådan en plastiksten med et hul nede i. Så kan man så lægge nøglen derop. For det kan tyven jo ikke se. Og det er også lidt øretøvendende jyder, ikke? Fordi I ved godt, at vi danskere ikke kan klare lugten derovre. Og jeg tror udelukkende, det er derfor, de har så mange vindmøller. Det er for at sprede lugten, så vi andre kan. Der sker mange ting i hverdagen. Altså, retarderede mennesker er der godt nok mange af, altså. Terrorisme, flodbølger, men folk, der går rundt og laver aftaler, hvad fanden sker der? Nå, men altså, det kan jeg simpelthen ikke forstå. Altså, det er jo normalt at sige, kan vi ikke mødes på Hovedbanegården kl. 14? Ej, det kan jeg ikke nå. Hvad med kl. 2? Okay. Men, hvor er du så altid tos, der skal slutte med at sige, aftale? Jeg føler, at jeg står og snakker med retarderet, som om man er i tvivl om, hvad det er, man står og laver. Det er jo nok at sige, vi mødes kl. 14. Okay, fint. Aftale! Ja, det er korrekt, Henning. Det er sådan en, vi to har lavet nu. Ja. Så er du samme som at sige, undskyld, ved du, hvad klokken er? Spørgsmål! Du er lidt underlig, er du ikke? Kommentar! Nu skal du gå væk. Aftale! Men apropos aftaler eller mangel på samme, er der nogen håndværkere hen? Overhovedet ikke. Der sidder en deroppe. Hvad laver du? Tømmer. Du tømmer. Okay. Ja, håndværker. Ja, okay. Nej, men inden jeg begyndte at lave stand-up, var jeg jo bygningsmaler, og vi møder klokken 7 om morgenen. Det ved du sikkert også. Og det er jo simpelthen så anstrengt, at vi allerede skal stå op der 7:15. Og det værste ved, det er, når folk ikke ringer tilbage til mig, når de har hyret mig som maler. Jeg er vant til, at folk ikke ringer tilbage, eller ringer generelt. Men når de har hyret mig, så skal de ringe tilbage. Jeg lagde mærke til det, for lidt siden gik jeg og malede inde nær ved Hovedbanegården. Og der sagde jeg pænt til folk, når de ringede, I må lige ringe tilbage næste uge, for jeg har simpelthen haft så meget nattearbejde i Istergade. Så lagde de på. Det er det irriterende. Så bliver folk nogle snopper, når man endelig er færdig med at male. Så vil de ikke betale inden, fordi det er en forkert farve, og det er for dyrt, når vi ikke har bedt om for malet, og hold nu kæft. Ja.
Men folk på selve Istergade er faktisk rigtig søde. Jeg mødte en pige på vej hjem derfra en dag. Sådan meget lovkort, der sagde, nå, du er rigtig gået til den i dag, var du har stadig hvide klatter i hele håret. Så sagde ja, men jeg har også haft gang i en stor rulle, den sprøjter af helvedes til. Det var godt, jeg havde dækket af først. Men... Hun er så sød at spørge, hvem jeg arbejdede for. Jeg siger, nå, det er et ret lille firma, jeg arbejder for min far. Jeg er faktisk kun mig og min mor, så du kender mig. En ting, man finder ud af, når man er maler, det er, at man er ikke særlig god til at score. Og der har jeg faktisk fundet en metode, der giver mere selvtillid. Det er både til drenge og piger herinde. I skal bare gå hen til en rigtig lækker fyr eller pige og sige, hvem vil du helst i seng med? Mig eller Ole Testrup? Og du skal vælge! Det kan I jo bruge, hvis I vil. Jeg gider ikke mere efter det første svar, jeg fik i hvert fald. Så tusind tak, fordi I gad at høre på mig. I var fantastisk. Tak for det.